Ja, der er jo nok nogle af jer, der sidder her og tænker på, at vide, om Bodenhof overhovedet er her om 100 år. Og det synes vi var så vigtigt at få svar på, at vi faktisk har sendt Hedvig ind i tidsmaskinen. Og nu er vi røget 100 år ud i fremtiden. Lad os lige se, hvordan det ser ud på Bodenhof. Tak. Lækker. Men hun kender Bodenhof Fritidcenter. Så er hun god nok. Her i bager Bykost. Det smager næsten lige så godt som den Magnus han laver. Magnus! Kender I ham? Om vi gør. Han kender et hvert barn, der. Han gav den virkelig ind på økologien. Så han er en af vores helte her på Økoøen. Økobil Hugo. Ikke godt alligevel. Hvad er det for en? Det er vores økobil Super Deluxe model med ekstra funktioner. Økobil Hugo. Frisk med det hele. Og han kan også tale.
Hvordan har du her? Her har du en kopi. Super dejligt. Sådan. Man kan også køre på den og flyve. Vi kan prøve en tur. Ja, tak. Yeah! Jeg skal give min ekstra hånd, fordi I var så søde med mig. Det er altså ikke mig, der har skrevet det. Nu springer vi op til nutiden.